Hej folkens. Guten tak. Goddag. Vi spiller igen med Luca her. På en ny server, som vi har fundet. Og så tager vi den, der hedder Galaxy Wars. Der, Jakob. Ja, der. Okay, Jakob, ind i den nu. Ind i den. Tryk join. Og Jakob også. What? This server recommends to use custom resource pack. Would you like to download and install them? Jeg ved ikke, jeg trykker bare nej. Men hvad? Hvilken farve skal vi være? Hvordan vælger jeg? Vi går på samme farve. Hvorhen? Nej. Skynd dig lidt med dagen. Hvor Jeg tror, den grå. Nej, den grå og så bounty hunter. Har jeg været? Nej, jeg nåede det ikke. Jeg er green carpet. Ja, det er det samme. Det er samme. Okay, så tager vi det samme bagefter, okay? Ja. Daniel, hvorfor hjælper du disconnecten? Det gør jeg også. Jeg ved ikke hvorfor. Igen. Lad os tage den play til venstre. Vi tager et andet sted. Play til venstre. Tag den igen. Play til venstre. Dragon Wars. Okay, jeg er inde nu. Dragon Wars. Tryk. Jeg har med Lukas og Jakob. Luca er siger. Det ved jeg nok. Man kan ikke vælge farve det her. Tror jeg. Nå. Luca is here and Jakob, the speed one, is here. Jeg har ikke nogen sofa, jeg har en kjole. Jeg kan ikke lide, der er så mørkt. Jeg bliver nødt til at være her ved lyset. Ja. En player. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Right click. Jeg sprang en eller anden ting ud. Men okay. Jeg ved ikke, hvad den her ting gør. De går ud for at dræbe hinanden. Wither blast. Scheisse. Scheisen. Scheisen sagde jeg. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Jeg sagde scheisen. Og det er ikke et bandord. Bare lige trappe ind. Jeg fik et wither blast på mig. Jeg skyder. Jeg synes, den er uhyggelig, den der. Nej, jeg døde. Jamen, jeg lever op igen. Hvad er det her? Heal. Hvor sejt. Igen. Hvor er det smart. Det gælder over på flest plus. Luca, det var du trække mig. Vader. Hvorfor trækker du mig? Fordi det gælder ud på at dræbe hinanden. Jeg aner ikke, om jeg slår nu. Du skal have en afslå. Jeg døde igen. Jeg ved ikke helt, hvad det går ud på. Det ved jeg også. Hvad betyder dragon in 30 sekunder? Okay, nu er jeg faktisk lidt bange, for at være ærlig. To be honest. Jeg skyder withers efter dig. Man kan eksplodere. Jeg går bare rundt og eksploderer ting. Der er en drage. Nej, hvad så? Hvorfor bliver jeg myrdet? Du må ikke bruge fire. Bare brug fire. Jeg har fået en bright fire. En bright fire. Hvad står der? Nej, jeg dør ikke. Ja, den jeg svang. Du skal bare vente lidt, så kommer du på en svang. Jeg er på en drage. Altså, hvis du bruger den fire, så skyder du. Right dragon. Nej, jeg kan ikke. Jeg flyver. Nu falder jeg ned. Okay, jeg ved ikke, hvordan jeg styrer den her drage. Kan jeg styre den? Du skyder på højre klik. Højre klik. Jeg står bare og skyder over det hele. Og det vil man godt selv skyde dragen. Hvor er det sejt det her.
Jeg er nede igen. 2 sekunder for den. Jeg skal lige sige, at vi ikke har prøvet nogen af de her spil før. Nej, det er det der... Okay, nu Og tager ned vi... igen. Ja. Helt! Skyd den mand. Jeg ved ikke helt, hvad det går ud på. Ikke på noget. Ej, Luca, det er mig! I know it. Ej, nå, det er derfor, du gik efter mig. Igen. Jeg kan ikke finde ud af det. Okay. Gå væk. Luca, du skal ikke leve af den her verden. Og over 1 minut tilbage. Men nu går jeg bare over til en drag. Nej, ikke til en drag. Til en Luca. Let's find en Luca. Jeg kan ikke tåle, at jeg ikke er så god til de her spil. Det går bare ikke godt nok for mig. Jeg har 3 kills. Gå nu væk, Luca. Gå nu så væk. Ja, fik Luca! Nu kommer jeg på min dragon. See you. Ej, gå nu væk, jeg er. Jakob, det var mig. Gå nu væk. Jeg har lige dræbt Luca og Jakob. Nej, jeg døde. Nu, gå af. Dø. Gå nu væk. Jeg er død. Dana, er du modig? Jeg har døde mange gange, Luca. Dana, skud efter dig, skud. Ja. Der er kun 2 kills, det kan det måde sig derinde, for jeg er en rang over dig. Jeg dræbte både dig og Luca. Nej, Jakob hedder det. Adios. Woo! Ja. Ja, hvor mange kills har jeg? 4. Hvor kan jeg se det? Jo, jeg kan se det. Jeg har lige dræbt 2 igen. Luca har 2, jeg har 3. Okay. Karl! Så jeg er fik lige mit 4. Det var en heftig kamp. Jeg springer mig nu med skud. Hvor lang tid er det tilbage? 2 minutter. Jeg kan ikke Jeg lide, kan godt nok få indhentet jer. jeg kan ikke lide det, at alle er efter mig. Jeg dræbte en, mens jeg var Ja, jeg har lige dræbt en. På 5 kills. Ej, jeg var på 5 kills. Ja. Jeg er på. Du er på 4. Du har flere kills end Luca. Jakob har flere kills end Luca. Okay, nu går jeg op på dragen. Snigmortning! Nej, jeg skulle lige snigmortning. Hvorfor bruger I ikke jeres øje? Det er dybere. Daniel, du var så heldig. Jeg var lige bag dig. Skal vi tage snigmortning? Du var heldig, mener du? Daniel, jeg var 5 kills. Du får ingen kills, Luca. Ikke flere. Og så jeg kan bare lige nødt til at nakke dig, ikke? Hvad? Jeg nakkede dig lige før. Jeg var lige nødt til det. De 2 har ikke så kjole end mig. Hvor mange kills har du? Au, det er svært at skyde fra dragen. Derovre. Skud så. Jeg kan ikke se noget. Yes! Skyen er ikke fuld. Jeg bliver beskudt. Hjælp mig, folkens. Jeg bliver beskudt. Nej, jeg kan ikke. Nej, hjælp. Hvordan kan man skyde så godt fra den drage? Jeg kan ikke finde ud af det. Mit øje. Alle de var blevet nedad. Jeg dør igen. Jeg kan ikke finde ud af. Hvor mange? Nej, jeg kan bare lige så mange kills som mig. Jeg skal lige have et kill til. Jeg skal have ham her Beast Wolf. Jeg skal have Beast Wolf. Nej, det var Beast Wolf, der dræbte mig. Men det er fordi, der var en drage, der skød på mig. Og så fik han det sidste slag. Jeg stod 2 versus. Derude. Skal du så dræbe dig, Daniel? Jeg er drage. Nej, jeg var ikke engang dig, der dræbte.
Jeg har kun fået 4 kills. Ja, det bliver det. Jeg kan ikke slå Jacob. Jeg fik 68 coins. Hvad end det betyder. Hvad kan jeg bruge dem på? Jeg fik 100 Shop. coins. Se. Godt, nu skal vi afslutte nu. Nej. Absolut, vi kan have tid. Vores stats. What? Jeg vil være med købe noget. Party games. Jeg har sat party games. Det er et random en. Okay. Hvor er Den de er helt ude til højre og til venstre. til højre til venstre? Eller når I går over i den venstre side, ikke? Ja. Hvis man lige, så er den øverst helt over til højre. Der. Jeg kan se den. Okay, på nu trykker vi, okay? 3, 2, 1. Nu. Jeg er i hvert fald sammen med Jacob Dahl. Og ja. Godt. Shit, jeg er gone. Nej, men det er ikke i job. Hey Jacob, vil du se, hvordan du kan bungee jump? Hvad? Det hjælper dig bare lyd. Nej, man kan heller ikke drukne. Og jeg har et... Hvad? Hey, Luca, hej. Jeg har et svine. Jeg har en pig gun. Jeg har et svine. Jeg har et svineskyder. Jeg har også en svineskyder. Og man har kun 3 hjerter. Jeg kan godt lide at have en svineskyder. Nej, det er svineskyder. Den du kan være løsnet over en den. Okay, det her det skal man indføre i normalt Minecraft. Jeg elsker svineskyder. Vi to er nummer 1. Og 2. Jeg ved ikke, jeg står bare og skyder løs jo. Så hvorfor undrer det ikke mig? Hvor mange kilder tager I her? Jeg ved ikke. Jeg har 2. Jeg har 3. Dude! Du er solid! Dude! Min hakker en lille smule. Nej, jeg døde ikke. Jo, du gjorde. Eller hvad? Ej, min hakker er helt vild. Nej, den hakker faktisk ikke. Det er bare, den er meget forvirrende. Okay, jeg dør hele tiden. Jeg tror måske ikke, jeg skal dø så meget. Jeg kan godt lide ideen med at skyde med gris. Der kommer også kød ud af dem. Cookie Panda! Jeg dræbte en af Cookie Panda. Og jeg fik dit kill, Luca. Jeg dræbte en, der hedder Jacob. Jeg dræber hele tiden en, der hedder Hanna. Jeg dræber altså en, der hedder Luca. Og så 2 gange. Så. Jeg skal se. Mine kills. 7 kills. 5 kills! Kan du væk, kan du væk, kan du væk, kan du væk! Kan du væk, kan du væk, kan du væk, kan du væk! Kan du væk, kan du væk, kan du væk, kan du væk! Jeg har fået den. Der er Hanna! Der er Hanna! Okay, lad mig se. Jeg kom på anden! Nej, jeg kom på første! Jeg kom på første! Og det er første gang. Folkens, det skal siges. Ja, det er Snake! Det er så Snake. Det skal siges, folkens. Det er første gang, jeg prøver det her spil. Og det her, det er meget, meget mærkeligt. Og jeg kan godt lide, at det er et random. Det skal vi bare blive. Det er meget mærkeligt. Jeg kan ikke lide det der græs. Men det gælder om at få slået så meget græs som muligt. Den der får slået helt græs. Nå, gør det. Okay, det er jeg ikke god til, for jeg har ret langt nede. Jeg tror, det gælder om at undvige. Jeg ved ikke, hvor jeg er. Jeg er næsten nederst nu. Jeg har mindst. Jeg hedder på en kone. Den begyndte at love. Den skal du. Prøv at tænke på 1000 dage. Det er som en nål. Det her kan jeg ikke lide. Jeg kan godt lide det, vi havde før. Det der pigball. Jeg vandt førstepladsen.
Jeg ved ikke, hvor jeg kom. Tredje plads, du kom på. Sidste. Jeg kom med 7. Jeg kom sikkert på næste Der sidste. er det racer. Det er ræs. Det er ræs. Horse race står. Hvor er det her for? Det er godt fundet på, det her. Det er mega godt fundet på. Så er jeg på første plads lige nu. Jeg er på andenpladsen. Jeg er på tredje. Nu er jeg på anden. Jeg er vandt! Ja! Nu skal vi have flere runder. Jeg skulle lige sidde og juble. Ej, jeg skal bare blive ved, og så se, hvem der får free first. Hvem der kan løbe længst? Det var sikkert meget, fordi jeg er på førstepladsen. Det ved du jo ikke, Lukas. Nu forstår jeg, at man skal selv bedømme, hvor højt du skal hoppe. Ja, det er ikke bare hop. Jeg er bare spændende. Okay, jeg har næsten flest point. Jakob har vist nok flest. Ja, har vi vundet. Jakob han er vildt god til det her. Men det er sjovt. Det er godt fundet på, hvad må jeg give dem. Jeg må give dem det er godt fundet på. Jeg må give dem. Luca, jeg må give dem her, der har lavet den her bane. Det er godt nok godt lavet. Ja, det er. Det er godt tænkt. Ja, Det er pænt sejt. det er virkelig godt fundet på, synes jeg. Ja, Luca, jeg er lige bag dig, og du kunne være en runde, ikke? Jamen det er fordi, jeg først fandt ud af knapperne lige før. Jeg er lige bag Luca, jeg er på tredje, han er på anden. Jeg ved ikke, jeg er på anden. Jeg er på anden, Jakob. Jeg er på den første. Jakob er min boss has finished race. Man skal lave 3 Jeg er runder. på 4 runde, og allerede i gang med at overhælde mange. Der står der kun er 3 runder. Der står, den sagde også, Jakob Emil boss has finished the race. Ja. Godt, jeg kom på anden. Og Jakob kom på første. Det er så easy, det var. Jeg vil gerne prøve igen, den her desværre været med fra start. Okay, hvad er det her? Det var Man må ikke blive dømt af dinen. Man må ikke blive spist Hvad så? af Den der luftballon, ikke? Den kaster op. Det er Hanna. Det er hende, der er ret hele tiden i piggun. Og hvis man er nede i vand, må man ikke blive spist af blæksprutterne. Jeg blev skudt. Nå, men man må slet ikke være nede i vandet. Men må man ikke? Den har spist af blæksprutter. Og jeg kan godt lide det der med spist. Det ville jeg rigtig have været rimelig rart at vide. Hvor jeg løber bare på sit kring, og så der var til at Jeg stod bare stille, og så blev jeg skudt. Ja, du stadig leve med. Nej. Ej, jeg blev også skudt. Det er nok med et skud, som der var træt. Hey, jeg kom til 5. klasse. Første. Jeg går over. Det er meget sjovt. Hvad går det her ud? Det er Flappy Chicken Bird. wing. Flappy Bird. Det her, det kommer Luca til at være god til. Ja, Luca. Sådan. Sådan er det gå. Nej, jeg misser en. Hvis man holder shift inde, ikke? Ej, nu er det svært. Det var 2. Men for fart hver eneste ring slår igennem. Jeg mister far, hver gang du mister en. Der er du ikke rammer. Jeg var på førstepladsen i lydstrukturen. Jeg er sådan på midten. Men det er godt fundet på, må jeg give dem. De er gode til at finde på ting, synes jeg. Jeg kan høre, at alle er koncentreret rigtig meget. Jeg missede en numse. Man bliver langsom. Ja, hver gang man ikke ser, bliver man... Kom nu, kylling. Kom nu,
Meine kylling. Nej, jeg vil foran Jakob. Jeg vil foran Jakob. Du kan ikke mig. Det er et eller andet med en bue, det her, Luca. Det er jeg god til. Man skal ramme zombien. Nu. Sådan. Chat. Kylling. Man skal bare sætte foran. Den er nogen ting. Jeg er god til det her. Hvor er der nogen, der skulle til det mange? Det er fint. Nej, Jakob, man får point, hvor højt op det er, man rammer. Ja, det ved jeg. Gør man? Og Du bare nej, det var mig, der troede. Nej, det var hurtigt, de løber, dem man rammer. Det koncentrerer. Man skal virkelig koncentrere sig meget af det her spil. Det er ikke det her spil, jeg kan lide. Jeg får ikke armene. Du får ondt i armen af et spil. Jeg er blevet god til at ramme de der... Jeg kom på tredje. Nej, jeg kom på tredje. Der stod Jakob. Der stod tredje af mig. Nu kan jeg også se, hvad det er. Hvad er det her? Ja. Okay, jeg har kompas. Jeg har ingenting. Man skal finde ting til ham. Jo, i starten stod der, at man blev nødt. Okay, nu er jeg forvirret. Jeg aner ikke, hvad jeg skal gøre. Du skal bare gemme dig. Her. Skal jeg bare gemme mig? Ja, du Hvad skal du? gemme dig. Hvad får det her ud på? Craft the neat items and give them to your foreman. Så vi skal finde de ting, man skal bruge. Okay, jeg skal bruge jern, redstone, kompas. Skal du have kompas? Jeg skal bruge tingene. Jern, redstone. 4 jerner, redstone og kompas. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. To be honest, I have no idea. Jeg har fundet ud af det nu. Jo, men jeg ved ikke, hvor jeg kan finde de ting. Jo, du skal De er på væggen, du skal bare udlægge det. What? Er det bare det? Ja. Ja. Hvordan tager jeg det af? Crap. Hvordan gør jeg? Det er ikke der, du skal ikke gøre. Nå, det der. På den måde, nu forstår jeg. Jeg skal bruge jern, Jern. Jeg er glad. Hvad er det der? Redstone. Og shit, så skal man lave nye ting. Jeg ved ikke, hvad skal jeg nu lave? En ny opskrift skal der på. En lang lade. Hvordan får jeg et kompas? Hvordan laver jeg et kompas? Nå, det er det, jeg skal have. Nu forstår jeg det her. Tjung! Og så skal jeg give det til min mand. Jeg er i gang med nummer 2. Nej, jeg gav det der til ham. Man får en ny ting, når man er færdig med en. Det er kraften, der her lavet bukser. Værsgo, formand. Hvad Du skal også du bruge give den det i til det. ham? Ja. Okay, jeg skal bruge jern og redstone. Jern. Jeg kan ikke lide det mørkt. Når jeg laver bukserne, så man skal sige, at jeg ikke gør det rigtigt. Jeg aner ikke, hvor der er jern. Nå, jeg har nok jern. Jeg har ikke mere her. Nej, jeg nåede det ikke. Den her var jeg ikke god til. Det synes jeg var ked. Okay, jeg aner ikke. So kill all your... Det her det er en god ting. Tror jeg. Man skal gå rundt og dræbe alle andre. Jeg skal have Hanna. Hun er så Jeg lille. skal have dagen. Jeg er lidt lille. Okay. Hvis du insisterer. Nej! Nå! Der
TS 900 was chopped into a million pieces by Jakob Emil Boss. Jakob har lige skåret mig en hel million stykker. Det er ikke fair. Jakob, går du efter mig, for arbejder vi ikke sammen? Folkens, sig, Jakob skal vinde. Synes jeg ikke, det rammer på fat på det. Det er mega svært. Der er 5 tilbage. Prøv at se, mig og Folkens, vi står og kigger på oppefra. Nej, kig på mig, Grete, okay? This is the ultimate fight. Okay, I fik en. I fik en. Godt gået. Nej! Ja. Og der var en til, der døde. Okay, det er Luca mod. Lukas attack, bro! Lukas attack! Nej, jeg håber på, at Luca vinder. Yes! Luca døde. Luca kom Nummer 2. Jeg kom til. Men jeg er pro. Hvad skal man sige? High ground. Stand at the top of the red platform. Gain points. Ja. Nå, det gælder om at slå andre ned. Det er wrestling. Au, det er wrestling. Det var mig. Det er ikke lige der wrestling. Og så er det, hvor lang tid man kan stå op. Hvad er det her for en fisk? The fish. Det er the fish. I got it out the sound. The fish of knockback. Okay. Yeah, YOLO, solo, YOLO, yeah. Så. Nej. Jeg kan ikke lide at blive slået så langt ud. Hej, Luca. Ja, jeg fik en. Okay, nu har jeg en idé. Nu står vi og laver et team. Alle 3, okay? Prøv. Undskyld. Vi stiller os, og så slår vi alle andre end os ud. Vi prøver på det i hvert fald. Hvad blev jeg? dårlig. Jeg var ikke så god. Jeg blev nummer 1. Nå, du gjorde det. 1 eller 2. Nå, det kan godt være, du gjorde det. Ej, hvor ringe. Og man skal lave brick diggers. Man skal prøve at komme så langt ned som muligt. Nå. Nu skal vi komme ned til bunden først. Okay, nu har jeg en god metode til det. Man skal virkelig koncentrere sig meget til det her. Jeg er ikke så god til det her. Jeg kan ikke se, hvad det er nu. Det var ikke færdigt der. Okay, sorry for, hvis vi ikke siger noget, men vi koncentrerer os virkelig meget. Ja, faktisk. Virkelig. Der glemmer jeg bare blive optaget. Og der er nogen, der ved. De bruger cheating, ikke Daniel? De er bare gode til det. I modsætning til os. Jeg blev nummer sidst. Ja, det er sidst. Okay, jeg er faktisk fint til det. Men i starten så stod jeg og prøvede på at ødelægge glasset. Jeg kan godt lide, at i starten så stod jeg og prøvede på... Hvorfor kan jeg ikke komme længere med? Luca, jeg kan godt lide, i starten ikke, så stod jeg og prøvede på at ødelægge glasset. Fordi jeg ville ud. Jeg troede, det var noget. Ja, det er det samme med mig. Og så tænkte jeg, nå, og så sagde Jacob, man skal grave, og så tænkte jeg, nå, ups. For shit. Så nu blev vi smidt ud, det var færdigt med alt det der. Lad os tage det igen. Lad os tage det igen. Party games. Luca, party games. Den samme. Ja, bare party games. 3, 2, 1. Og vi har trykket. Ja, men Jeg Luca, er inde. Jacob, prøv at gå ud af den party game, du er i. Du Tryk er på sengen. Daniel. Tryk på sengen. Jacob, tryk på sengen. Hurtigt. Trykker jo! Du skal stå stille, stå stille. Sådan. Du skynd dig at løbe over til den der party games og tryk på den. Hurtigt. Den der, du trykkede på før til venstre. Du har 30 sekunder. Ja, nej, den ved siden af. Ved siden af til højre. Ja. Sådan.
Vi ses, folkens. Det næste kommer på det næste afsnit. Ses. Den saps. Ja. Den saps. Vi bliver glade. Okay, og så tænder jeg.